Hvad så, Kaj? Sidder du og hygger dig med Thomas? Ja. Der er krummerne til. Ja. Eller så krummer jeg bøffen. Ja, han krummer på også, ja. Der er krummer på den tvæk, ja. Ja, der er krummer på den tvæk. Ja. Meget fint, meget fint. Ja, det bliver det jo stik helt til. Der var noget, en eller anden meget interessant ting derovre. Okay, så må vi se Frederikke. Frederikke snakker med Henriette. Ja, se. Og er du ved at være lidt... Er du ved at være søvnig? Er du søvn? She's rubbing her eyes a little. Yeah, not too long. Yeah. Okay. Ja, se. Kan de ikke sidde i klapvognen, hvis de går lidt? Det kunne de måske godt. Men jeg tror, vi skal nok... Vi har regnet med omkring 5:15, tror jeg. Der bliver vi nok nødt til at tage hjem, for det kommer for tæt på deres rigtige sendetid. Og så er det helt umuligt, hvis de... Ja, så bliver det ret svært at have med at gøre. Det er rigtig super knotende, hvis de bliver for sent.